På Aarhus Teater kan man deltage i en familiemiddag, man aldrig vil glemme. Med det nye stykke tager dramatiker Christian Lollike livtag på det klassiske familiedrama. Man er hermed inviteret ind i familien, der kan tale om alt. Glade jul og skål! Skål! Og så kan vi lige så godt tage ud i verden og slå nogle islamister ihjel, eller hvad? Thomas, har du været i Afghanistan? Ja. I Helmand? Også der. Skød i nogen. Det var svært at undgå. Min onkel blev værvet af Taliban. Han er fra Helmand. Nå. Så nej, selvfølgelig har Thomas ikke skudt Josefs onkel. Nej, men det er der sgu da heller ingen, der siger. Han har da været dernede, og der har været kamphandlinger. Jo, men hvor stor er chancen for, at det lige er Josefs onkel, han har skudt? Hvor mange skød du, Thomas? Thomas skal ikke stå til regnskab. Jeg kan redegøre for alle 1156 skud. Jeg har et billede af ham på min mobil. Jamen, det synes jeg ikke, du behøver så at vise det, Thomas. Han er død. Anders Baggesen er læge i forestillingen og gæst ved denne julemiddag. Han siger blandt andet om forestillingen. Her må man gerne også more sig lidt, men der er også en masse alvorlige ting. Det er livets store emner, som bliver vendt den her juleaften, skal det forestille at være. Så det er lidt underligt her at starte året med at holde jul en gang mere, men det gør vi altså her. Det specielle ved det her, det er også, at vi er 10 medvirkende, og de er lige gode, alle rollerne, de er lige store, hvis man skal sige sådan på den målestok. Men det gør jo også, at vi har været meget til prøve. Vi har skulle være her alle sammen, for vi skal hele tiden have styr på, hvad hinanden gør og så videre. Men jeg håber publikum, jeg håber igen, at de kan glæde sig. Hvor kom han? Men hun er jo død, far! Er I sikre på, at han har det bedre her, end hvis han var blevet på plejehjem? Nej, nej. Jamen, vi kører også snart tilbage på det plejehjem. Altså, det er jo meningsløst at se på et menneske, der bare sidder der med sin blodprop og venter på at dø. Det er uværdigt. Når man bliver gammel, og hvordan og vi skal komme herfra og alt sådan noget, det bliver også belyst. Og mærkeligt nok, paradoxalt nok, kan man måske sige, det er så måske lidt i den humoristiske afdeling. Men den her familie ved sig, at med en pludselig indskydelse, at nu skal han altså væk, den her gamle bedstefar. Han har ikke så meget glæde tilbage i det. Så de skal forestille, at de prøver at slå ham ihjel. Hjælpe livet ud af far. Jeg mener bare, hvis der ikke er nogen af os, der orker at passe en dement far. Nej, det kan vi da ikke. Hvor vil du have ham? Have ham og have ham det. Jamen, så skal vi gøre det alle sammen.